Vi vil gerne differentiere denne funktion, som er 1 over x, eller 1 over 3 x i tredje. Og det gør vi ved at finde differenskoefficienten. Og her er formen for differenskoefficienten, og vi putter så vores funktion ind i den. Så kommer til at stå det, som du ser her. Og så har vi egentlig fået klaret den første, hvor vi har fundet vores udtryk. Så går vi videre til reducering som den næste. Det er således her. Og vi kan se her, der er en kvadratsætning i 3 i stedet for i anden. Så derfor kommer det til at stå i den næste, når vi udregner den, så kommer det til at stå x0 i tredje og h i tredje. Og som man kan se her. Og der kommer til at være det triple produkt den her gang ved dem begge to. Og der kommer så til at stå i anden, fordi det bliver gangen ind på en måde, som der også er vist i en af opgaverne. Det her det er fortsat ikke ændret. Nu skal vi herned, og så efter vi har udfoldet vores kvadratsætning, så ganger vi 1 over 3 ind i parentesen. Og så det vil sige, at hvert led kommer til at få 1 over 3. Og så det her, de her to, x0 i anden og h, og x0 h i anden, de havde et tretal i forvejen, og hvis du ganger 1 tredjedel med 3, så får du 1. Fordi at det så opløses sporingstegn. Hvis du så kommer videre nedad, efter vi har gjort det, så kan du se, så kan vi se, at 1 i tredje x0 i tredje, den har vi da også herover, og der er minus med hinanden. De er begge to positive osv. Så de går ud med hinanden. Og så har vi kun 1 over 3 h i tredje plus x0 2 eller i anden h plus x0 h i anden. Og så kan vi se, at alle sammen har et h i ledene, så derfor kan vi dividere med h. Og så fjerner vi et h fra hver af ledene, så der kommer til at stå h i anden, hvor det tidligere stod tredje, og der kommer ikke til at være noget h mere, for der var kun 1 nemlig. Og her der kommer til at være 1 h, for der var tidligere 2. Så nu har vi vores maksimalt reducerede funktion. Og så kan vi putte den ind i den her lemma, som er tangenten af det vi sådan egentlig. Og den vil vi jo gerne finde. Så vi tager lemmaen her, hvor vi kan se, at h kører hen, bliver mindre og mindre hen mod 0. Så når vi putter den ind her, vores funktion, så kommer den til at være således. Og så hvis vi ruller lidt ned en gang, så kan man se, at at hernede, det bliver lige med x0 i anden. Og det er så fordi, at h'ene, de bliver så utroligt lille, at de simpelthen kommer til at være sådan 0 til sidst. Ikke? Altså i princippet ikke helt, men det kommer til at være så små, at de ikke rigtig har noget til. Og så har vi så vores funktion der.